Jeg kalder det bøgevorter. Jeg ved ikke, om det er en form for sygdom. Mine fingerringe kalder jeg implosioner. Fordi det er lidt ligesom om, at det imploderer. I stedet for at komme ud og blive en lille gren, så er det som om, det vokser indad. Jeg har lige fundet en, der er skidegod. Den skulle jeg have set, i stedet for at kravle rundt op på stammen. Denne her har jeg taget helt derop. Ja, den har ligget i hvert fald i 14 dage. Så starter jeg med at tage barken af, og så finder jeg et sted, hvor jeg gerne vil have hullet til fingerringen, og så borer jeg et hul, og så lægger jeg den til at tørre. Og så ligesom med alle mulige andre ting, så starter jeg med at lave hullet indeni, fordi det er det, som ligesom definerer udgangspunktet for fingerringen. Det er simpelthen et godt træ. Altså de her træsmykker, det er nok noget af det, jeg har lavet, som har været mindst planlagt fra starten. Altså man ved jo ikke, hvad der er inde under det der bark. Man kan jo ikke se det. Så det er jo sådan lidt, hvad kom der ud af det? Det er sådan, hvad for nogle gaver ligger der der? Den her, der var jeg så heldig, fordi der var faktisk bark inde i den. Så var den nærmest gået i rød. Så for at få det af, så måtte jeg jo sidde der og skrabe ind med sådan en lille jern. Så der er en hemmelighed inde i den. Så smykker er jo, hvad man gør det til. Altså, jeg kan godt lide guld og brillanter, men et stykke bøgetræ, som jeg selv har fældet, eller savet af, det er jo mindst lige så interessant, bare på en helt anden måde. Se, der er jeg heldig, fordi det der ser sådan der ud. Så der kan jeg forhåbentlig få fræset noget ud, sådan, så den rent faktisk ikke bare er, der ikke bare er hul i, men der foregår noget inde i den også. Så får den lidt mere historie, det er sjovere. Det er fint. Den er træfarvet. Ja. Nu begynder den at have størrelsen som en fingerring. Så kan man se indeni, at der rent faktisk også er den mørke derinde. Det må være et øje, og det passer også med, at der nok er noget øjeværk her. Så kan jeg jo vælge enten at lave hul der, sådan så jeg ligesom laver den gennembrudt flere steder, eller jeg kan polere det op og så nyde, at der sker noget, at der er så meget liv i det træ, at den fortæller så meget. Jeg kan se årene i den går herfra og herned. Det vil sige, at jeg kan med fordel fjerne det der. Jeg kan ikke se, hvad jeg kan tillade mig at fjerne, så jeg vil faktisk lige gå ud ved det bløde bånd og lige puste den lidt op, så den bliver lidt nemmere at se. Fordi hvis jeg ikke kan se, hvad vej årene går, så kan jeg jo ikke arbejde med årene, så kan jeg jo ikke få dem til at have det naturlige forløb. Så kan jeg bare digte et eller andet, og når jeg så pusser den op, så ser det måske helt forkert ud. Så. Dut. Nå, hvad kan vi lide? Den har et lille øje der, og den har et lille øje der. Det vil sige, det er nok i høj grad den. Så er det jo nærmest sådan en ring. Det her af. Det vil sige, nu skal der tages hårdt fat. Det er mega monsterblødt. Det skal væk. Den der. Du ved, om tandlægen også siger sådan om hullerne. Den har sådan et rigtig fint øje lige der. Jeg er ikke specielt imponeret over det her udvendige noget. Det skal der gøres et eller andet ved. Og så har jeg nogle problemer her. Jeg tror, det er fint nok at have en fingerring, hvor hele det interessante, det foregår indeni. Det er sådan med de fleste mennesker, så det er vel okay, det også er sådan med fingerring. Men der skal helst ikke være for meget råd. Det skal der heller ikke i menneskerne. Så. Hold da op.
Fordelen ved at gå hen og begynde at bruge håndværktøj, det er, at så får jeg ikke lavet ulykker, fordi det går så tilstrækkeligt langsomt, så jeg kan nå at se, hvad jeg laver. Hvor hvis man tager noget, der er motoriseret, så går det altså rimelig stærkt, så kan man godt nå at fortryde. Og jeg tror altså, den form for langsommelighed og den form for gennemtænkt design, det tror jeg faktisk har en afsmittende effekt på det færdige resultat. Også selvom der er længere vej derhen. Se, det er faktisk okay. Når jeg tager den på fingeren, så får du en skygge herinde. Uden at den sidder og flapper på fingeren, det er jo ikke fordi den er for stor. Og det kan jeg godt lide. Den får en anden effekt, når man også bærer den, at den faktisk løfter sig. Det ærger mig lidt, at der ikke sker mere lige her i årene på den. Så kan man overveje, om jeg skal tage hele det her stykke af, og så gøre den mere enkel udefra. Eller den der delle, den er postuleret. Hvis der havde været et øje der, så havde den været okay, så havde det givet mening, at den var der. Lige nu har den bare den der delle, men årene i træet fortæller ikke, at den skal være der. Nå, det er guldsmedværktøj. Den der kunne måske noget. Nu tror jeg faktisk, jeg er ved at være der. Den minder lidt om et øre. Jeg tror, den får lov at ligge lidt. Nu skal jeg slibe den og polere den, og det gør jeg med sådan noget voks specielt til træ. Det er ikke fordi, jeg normalt arbejder så meget træ, men jeg har spurgt en fyr, som laver piber og sælger udstyr til piber, hvad jeg skulle bruge. Det ligger i årene. Nå, det kan jeg jo ikke arbejde imod. Det er et vilkår. Jeg vil have den lidt ud, fordi jeg kommer ind igennem hullet og ind i kanten. Men det er det der voks, altså den bliver godt nok meget bleg, men man kan virkelig se årene i den. Og det der med træet, man arbejder på tværs. Men det er også noget at gøre med, at det er jo faktisk, altså jeg lige vil kalde det en sygdom. Jeg ved ikke, om man betragter de der knuder som sygdom. Men det er jo noget mærkeligt noget. Det er jo ikke reelt træ. Det er jo implosioner.